Og så er du i tvivl om du er ordblind? Trænger du til at fortræne din læsning og skrivning? Vil du gerne blive bedre til at tale dansk? Eller er det matematik du trænger til at arbejde med? Du finder os ved at vende kortet om og scanne QR-koden. Vi glæder os til at møde dig. Skal vi til undervisning i dag? Nå ja, okay, så kommer det. Skriv der. Yes.